Nu har du taget nogle billeder med, som vi skal vise seerne. Prøv lige at fortælle, hvad det er, vi ser her. Ja, det er mig. Det er dig selv. Ja. Et selvportræt, men lavet i ler med dine egne hænder. Ja. Hamad, er det ikke rigtigt? Yes. Og der vil jeg sige, jeg ved ikke, hvorfor jeg er overrasket over, hvorfor du er dygtig til det, men er det, hvor lang tid siden, eller hvor lang tid har du gjort det her? Det er jo, altså, jeg lavede det, jeg opdagede, at jeg kunne det her i billedkunst i gymnasiet. Ja. Så skulle vi sådan lege med noget ler, og så det reddede mig faktisk, jeg endte med at få et 7-tal. Jeg var elendig til billedkunst, men så kunne jeg lige det. Så tænkte jeg, så kan jeg lige så godt have lidt derhjemme og prøve at lege lidt med det. Ja, også fordi, at du har også lavet den her, det er Spider-Man, som også er flot. Så har du også lavet den her, den er som lidt makaber, vil man sige. Jamen, det er en, der skylder mig penge, så det var... det var simpelthen det, jeg tænkte. Så sender du sådan en lille lærgave, og så som et signal, så sige... Så tror jeg da godt, jeg skal have de 70 kroner tilbage. Nej. Præcis, lige præcis. Men det synes jeg, det er noget, at du genoptaget, hvad kan man sige, interessen for lær. Det havde jeg aldrig troet skulle komme ud af min mund. Nej. Men genfundet interessen for lær på grund af coronatiden, fordi der var tid, eller er det bare ting? Jeg gjorde det også en lille smule før, og så brugte jeg brugte det ikke sindssygt meget der. Altså, jeg kan huske, på et tidspunkt, så havde jeg lavet de her figurer der, det var meget fint. Og så lå de fremme, og der var noget lær der fremme, der ikke var tørret, og jeg tænkte, det er fint. Men så havde jeg sådan inviteret, jeg havde en date, så jeg havde inviteret en pige hjem, og så skulle vi lave noget mad og sådan noget, men så havde det der fremme. Så hun det der lær der, og så syntes hun, at det var sådan virkelig charmerende, og sådan, nej, hvor er det, kæft, hvor er det dybt og sådan noget. Og jeg er sådan, okay, fedt. Ja. Og så skulle jeg så på en anden date. Med den samme kvinde eller med en anden kvinde? Med en anden, altså lang tid efter. Nå, okay. Men så tænkte jeg sådan, så tager jeg lige det der, sætte det frem. Så tog jeg det frem. Ja. Noget sådan i skabet, så tog jeg det frem og sådan gjorde lidt vådt og sådan noget og tænkte... Hallo, mand. Okay. Og så var hun pisse ligeglad. Nej, du skulle have gået med den første jo. Ja, ja, altså det viser, at det er ikke alle, der er 100%, men det var virkelig, jeg prøvede hele aftenen sådan at dirigere hende over til leret og sådan... Hun var så ligeglad med det leret.